De 4 tilknytningsstile, det er dem, du ser her. Der er den trygge tilknytningsstil, så er der nogle utrygge, det er afvisende, undvigende, ængstelig, ambivalent, og så er der desorganiseret. Hvis du lige taber tilbage til første modul, og jeg tænker på den forældreadfærd, du oplevede, så vil du formentlig kunne se en sammenhæng her, altså hvad det er for en forældreadfærd, der har ført til hvilken tilknytningsstil. Og du kan jo lige prøve at finde dig selv et sted her. Det kan være, at dine forældre var forudsigeligt opmærksomme, og så har du formentlig en tryg tilknytningsstil. Det kan også være, at du har små elementer af usikker tilknytningsstil. Det kom vi ind på senere. Hvis du havde forudsigelige uopmærksomme forældre, vil du formentlig havne i den kategori af usikker tilknytningsstil, som hedder afvisende og undvigende. Og hvis dine forældre var uforudsigelige, men opmærksomme, vil du formentlig være noget over i den kategori, der hedder usikker tilknytningsstil, ængstelig, ambivalent. Hvis dine forældre både var uforudsigelige og uopmærksomme, vil du måske have udviklet en desorganiseret tilknytningsstil. Og hvad det mere betyder sådan lidt mere i dybden, det kommer jeg ind på nu her i det følgende.